синоппут нагатерпарпут аюку арсааттут торнерлүми пиаерлүиннерпут торнериусоқ Даниэл Якобсен арсаақ қаққануилиллуу сикаппоқ аюку унаммисут УП 83 нуутун киатиллат нуммиут марлуақарлик сиуаққаппут куссак 54 суматтуник киатиллат атасааққасут миккот аппани минутит тас 54 сулиамиатаапут сигнассоқ қануингерласоқарсинэрсу арни тас тасэнгаан профессионалиатаарми қаннорисо фришпаккими куссаммиуни апуутериатаарми анфериан питер фрейк самуэлсен матамаалтик аюна ахилсиннаатакуссарпут унаунаммина иммаоқарсиннаагут аммаққиллу тамаалтин писсанарпу уунниммиккорту аппаани канун писоқармаарнисса тассаван муминнерме эққарторнераақсима сунаанерс паисоруснаалораа кисани паисинерингинатта писсаранерпоқ муминнерми эққарторнераақсимасут суунерсут тас иммиккортум сиуллерми марлунник куссаммиут парлаа сариақарникууп аппа сеққуминик аннернэрм киорна аппаалу амма ниумин айоқусэрнэрм киорна анниникууп марлук тамаалтиллу имма марлунникилинникууп периарфиссаат куссаап таарсииниссамут унэмэнэрм аппа аллартиннерпоқ куссак арсарпаага уби тревис арсарпаага тунуани арсаиллартиппаат тапэ тунгани арсаа тунниунераппоқ уби тревис сулиперафиссарсиорпут сиумат на сиумат аппаканниарсаринаарни ким луустэрмимит kusak fem for mas sasuisumit asane sin rapport da mayasni incast ubi 83 asusak fem rapport da tungani ayuna nomor 18 ubi 83 simi kasabo kim klima ubi 83 tunumukintuq qaqqanut forsuaminnut sami tunganut ngalatiqpa sven tunumukinnoq maasumut maasqaqqanuvinnoq арсанаарпуллу иттукусук арсоқ илуутсиги кэлэрлуу уви трифис арсақанисска куссук саусорфу пилоқилуангаани килумут милоссаппут уви трифис қалингаани телеқилуанут илуутсингитторлуу kusak fana fawa sak siu siu fiaru yang tanak siu mat pada sin rapat sami at tunga siu kisian ni morin itu upit saya fia sem ni siu siu fiaru cikua yes pa kirasan siu mat kisil visua upit saya fia kisian ni kusak mienik kim lu stromi sak siu siu fiaru siu mat tunyu pa itu kusuk isak sin mat itu kusuk profit sak siu pok kanut utimurak 10 minut nummer 3 den er slå og måske ikke Petersen og måske ikke bedre officer siger på kanut 10 minut den er til så det du skal ikke for bedre officer siger på er den rækken i nummer 16 siger mod og den er lange bedre officer siger på der er til det 10 minut er der på torning er der på kanut Kim Løvstrøm den er slå Kim rækker til ud siger mod samme er den ikke den ene og der er til det Officer siger på sødi, kusak 45. Rispak, Daniel Jakobsen er det i vok. Ejene. Filtip, jeg ved, de der er gående. Hvor er det ikke meget 30 meter ring af et. 25 meter. Ejene, der er fisse. Når du sin nav, en eller anden om Sortlund, så der er sin nær, at kusak mødt. Ejene. Men fører så Peter Frederik Samuelsen. Et kusak i saksen. Kim Løvstrøm med det, Pingas Øltik. Der er ikke Tamar Mik, professor Sjøber Daniel Jakobsen, sig har bok. Amma, jeg har taget en rapport, du kan da vil stå der, Anna, må du til noget, der er kommet resten i. En fed med Peter Frederik Simon Snevitt, Samuel Sinnevitt, siden i Sødi, kunne se mye ud, og sagt, at du må være, der er bedre, du kan ud. Sagt, at du må
itu kusuk isak senimut itu kusuk berapa sosial pok terlebih itu ngani sahli ini sih nak mat lebih terlebih semenit kusemut engkau satu sengon pada nak hil sih nanti kusabut sami minik itu kusuk masuk pada sih nolso ya mulai nak kuda sih tersoi ruang miuk kusek kudut nyusabut dia sok officer Sophie rapok saya tunganut kusemit ngin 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 Masih berapa sahaja pun sahaja ni siemut siemu genok seminol siemut aku tu siwok anggo aku tu siwok anggo mal mal kisah aku tu ini waktu siwok ini waktu siwok anggo Christensen Obi Travis damai suni biasa suni siwok pok ini cuti hantar singa ya ini nama nama yang sangat rasul anggo Christensen Obi Travis Mae ysyn yn gysylltu ti ddw siwa tipa o'r un mollynig. Gwysyn nhw, mi gan ddegos yn nabod sfyn nhw'n siw mwt. Angwag yn llada allan. Angwag da fe allan i gysyn mi allan i. Mol ma'n gysyn gwaith allan o. Gysylltu ti o'ch. Mol ma'n ni... Sogwag fe'n gyd allan i gybio'n gyd allan i gysylltu llw. Gwysyg, allan ti ddw chybwt. Terapi itu tuan ni, semik kusek yang satu pusiumat, semik sium tu nyusat, upi terapi semua nak seni sin ramat inkest, kusemut, semik atau pok, nama si, itu kusuk Isaksen, tu nyusu di minit. Jemut min qaraarop kupi 83 min lassaq siulliu finqarlani nikki arsuutigorlu siimugunneq ilu arsaarnaarputli kussamingerliik si anisinnaarnerarluni ubi 83 attanguisertitsoq anggo Christensen arsaartigorlu ilimin tunniuppa maasi ilummat inkast ubi 83 Ilumut. Kusemit asak silu firu. Ini seperti senyawa apa mah? Tapi sosok ubi trevis. Sudi tidak mupat. Aynah simpan merapok. Tanam cium cium ubi trevis terpuji tuan cium. Kakan kandak. Anguam tunis tu. Anguak. Insan cuma itu ada terpuji tuan sami tuan yang nik bahasa sepak tu mungkin nak seminggu lalu sih mula sesuatu tarian orang ni anggau itu sekolah tu itu cingka kusah bahasa cingka ubi tu biasa sah tu cingok tu itu cingka aksa ani nato kusik malspak morni tok Steven Skell setiap tu akan berapa jenis Nasib orang nak kira jongik kuni, asal suci tidak, orang mana itu kau senang rap nama size, ya, mana, ini lama, nak pasik kami, kena tidak kiopa. Ubi trevis, tersebut apa senik, yang sedih sangat tapok. Siapa tu ni sangat tanda sudah tak ada pat kusap fosfor itu dan nak memfisa kesuat, mana minum untuk kesal ni, masa kusuk kusap morning tu ada Steven Skell siapa mereka, ubi cawe siapa yang jual rasni, kemudian setelah mesti lebih ramai mana minit siapa mereka, Peter Frederick Samuelson asamik yang tercuk kanut. Siumut, ini minta saya sebab tunjuk dulu nama 14.
Det er det min. Det er det, der er Søren Thorning Hansen, kan sige den. Søren Thorning Hansen, nip, siger mig den nye tredje kan jeg. UB 83, Morten Nitto, der er Jesper Petersen, nip, til Oslo, siger mig den nye sætte, UB og Sabok. UB 83, Morten Nitto, der er siger mig den. Gokkanut, siger Oslo, fik hvor mange ting, og Petersen, nip, Gossab. Gossab, Gokkanut, jeg er som ikke en til put, Kim Løsrum, så er med et ugernet. Gokkanut, og på det siger, hvor amma, Søren Thorning Hansen. I nu tænker jeg UB 83. Og så om Angin Nachlo. Indkast. Kusak 45 mod. Nej, nej. Jeg må Peter Snip, ingen land nok. Siger mod. Den nye kan det være UB 83, som er 24. Nummer 18, siger mod. Kim Klimen. I nu tænker jeg gør. Kim Løstrøm. Siger mod Arida. I nu tænker jeg gør. Gusik, og som ikke ingen tager til putt, bliver Frederik Samuelsen, bryder af Sarsjø Bok. Amma, så de, bønne til slet, bryder af Sarsjø ikke der over putt, og må ikke sige Daniel Jakobsen, når det er de i vok. OB 83, og så. Timur også, og en der vart. Gusik, der er bedre, du gør det. Ej, nej, der må jeg sige kapok. Kokkane. Jeg tænker, at bruger mig, bliver Frederik Samuelsen, UB 83, Mjult, Esser, Søsjøet. Når som er om der er meget, der er meget sikker på. Og så er det nødt til at lade ud, Anna. Og det er nummer 5, UB 83, Simi. Hans Jørgen Danielsen er bare med op, de siger Nasser. Bedre end god med, der er meget. Daniel Jakobsen er det lige med. Så sparker jeg jo sengen i tog. Der må kast. UB 83, den nye tid, der slår Kusamut. Færblad. Et du kusuk Isaksen, der er bedre til at i de minutter nu på, og kan nå en isse min bedre så på kusumiet, og med rummet kan nå så. UB 83, som ingen siger, du finder dog. Kim Løvstrøm, altså. Kim Mip, der er bedre til at i de minutter nu, så er du oppe i sin UB 83, som er 20. rettene. UB 83, som er dog så er så fint, at du Aslaus, ingerslæt tilsen, jeg som ikke nasser mig på. Ganget er nogle minutter. Nasser til at slappe sig gennem. Så er det nogle minutter på Sømmik. Det er vi indre, der så gudsæk for min form nummer to, Karl Lienter. Nej, nej, det går op og der måtte. Kan nok have noget så smidt i en sok. Akkurat om Søren Lienter, der måtte. Daniel Jakobsen er bare øjnet, og der vi er du. Men så går så mig, Karl Lienter. Der må du lave nogen ikke råbe, så kan du med opbygge med Angvar Christensen. Anna Christensen, nej, det var så godt. Angvar Christensen, nej, men det er stående ingen, at du vil sætte dig med, bjerg ikke råbe. Der er meget dårlig med sikkert UB 83, så er med døgninger Niks Vinole, Frisbak, Feltje Gunnund, Målmanden i Lindeslo, Målmanden på Kongen 1 år, nummer 9, og så tænker jeg Søren Christiansen, Drømme Gunnund, Svinole Mund, Svinole Ilumund, Feltje Gunnund, Nia Komik, Kokanok Ikkelora, Målmanden på Kongen 1 år, Anwok, Målmanden på Kongen 1 år, Offside, Kusik, Frisbak. Og med dog, Steven Skade, ingen fald nok, siger mod, kan sige, det mener den i sig, ingen dag, OB 83, som er til 24 år, bad, siger mod, Kusik, så de bedre officer ser bog, siger mod, og på det sinde ret over, et du kan sige, Isaksen, kan sige, OB 83, som er til 24 år, kan sige, OB 83, nummer 20, Charles Petersen, siger mod, Svinoli, du nænger lukker, vi lukker til Noli, Kim Løvstrøm, og så 74 år bag, siden jeg så den rafne. Og ved 83, fældt sig ting og ningerne, ikke så tilstrøjt op på. Måligt, hvor der er ting at tjøre sig. Nummer 17, Per Eskilsen, Peter Rier, han så tilstrøjt og lort du op. Målspak, Gudsæk 45, Steven Skade, det kan sige mål op på. Et du kan sige Isaksen, OB 83, og så til Rikard, der er blevet dårlig.
når man siger det, når man kan give op kærslet, jeg slet ikke gør for så minut. OB 83, bliver så så eller bare sådan ret, slik og så mange ikke. Jamen, det går ind i. Nummer 15, Rane Petersen Hansen. Nathan Rami. Giver jo kajsler. Kusik 45. Så synes jeg, at vi ser med det, du gør ind i. Ej, nej. Så med det. Ej, det går så på. Så med det, du gør ind i. Så jeg måtte tage sådan, at Nathan Rami jo. Og kan nogen rapport, ikke du kan så i saksen i midt. Så er det OB 83, som er nærum med lov på den rolle. Giver jo kajsler. Sivert, det er sådan, at du tænker ikke gør. Det går så Isaksen, så det tager over bogmålet, og nu er der et målspak OB 83. OB 83, målspak. Men OB målmanden er der, og så er det bjerget så slå. Og så ind i Silberg, Jesper Petersen. Målspak. Sigermund. Nummer 20, du ligner et Charles Petersen. Charles Petersen, du nummer gennem nok. Og så fører jeg kreativt. Jeg arbejder så ikke, når du ting ikke gør. Kusamud, og så aktivt. Et du kan så Isaksen, der er så ser bok. Det kan ikke rasse mig. Det kan sådan OB 83 minut. OB 83, så ser jeg ikke gør. Arbejder så ikke, når du ting ikke gør. Kim Løvstrøm. Kusik 45, så ser jeg mig et eller andet. Nummer Petersen imod. Så tager vi lov, Kim Løvstrøm mod. Kim Løvstrøm, siger mig, der ser mig. Ingen slet til vort, den er sørst i orten i dag. Så er med det tungere til ut. Ingen slet til vort, siger mod. Det er min til den nye utsatte par, om at du misser det. Det er til lov, ikke gå så Isaksen. Nummer 14. Siger mod, oppe det sidder der over bok. OB 83, også tænker rykker. Masse, sin Arnold. Svinole, Svinole. Rødgrønut, ingen slet til lov. Nummer 17. Per Rødder. Ingen slet til Nøvik, så er med det tungere ut. Nikki, og så fører kringen Nick, Sinanon, og så en slags kringen Bok. Kusik 45, ikke du kan så Isaksen, der er så sør Bok, så er den rettende i det. OB 83 simen. OB 83 simen, og angår på det sin Nær Bok. Målmanden, kusik målmanden, der er sit løfere, simen på Nær Bok. Nå, Tingvok Petersen, der kan ud, Kim Løvstrøm mod, så tager det løv, Kim Løv. Så er det egentlig bare. Det er så sørgen i det minik. Vi skal ringe rettelig op i 83, som er der så til åkket bad. Jamen, kiver jamen, kiver. Han går på det sippe, der er på det, du har gjort. Han går egentlig så, fælt til rundt. Hvad kan du ikke bare? Svinnål, du vinder, så svinnål. Jeg synes, jeg tager op, jeg synes, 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 jeg OB 83 og så sådan bare i var. Utimut, der er blevet nogle andet. Kim Kliemann, og så bare i var, der er blevet nogle andet. Den nye slå. Nummer 9. Søren Christensen. Angor. Du nye. Du nåede at slå Angor. Jeg træder op og fælde til, at ingen gange er ikke. Målmanden er lille grønne at slå. Steven Skade. Du søgte målmanden lidt. Jeg slår nok til Utimut. Og så er det mit jord. Ej, når du er i min ikke. Du er næsten rart, du er der i bog. Peter Frederik Samuelsen. Der er så sjovt på kasseren. Du er bitre af 80 minutter om mig. Du er nok rart, du er dog. Jeg tager nok. Peter Frederik Samuelsen. Du er ikke så. Et du kan så. Isaksen imod. Et du kan så. Så er det bog. Du er bitre af 80 minutter. Giv op. Jeg tager nok. Kusik 45 mig, det er jo en rakke på, der er betoning. Når vi sætter sig op, så er det nye slå, kan jeg sige. Nikke bare sætter de unge, så er det med noget andet. Svindhål er den i var. Svindhål er bedre for sig, så er det bare Nikke med at trække til slå. Sige mod, akkurat det tippe, angår. Angår fælde til rundt, akkurat så på gappa. Og så er det kusik, det er bare så, at angår bare nogle akkurat ikke gør. OB 83, så er det med noget andet, Jana. Det så OB også de var mig der var de jo tog kan der vi siger om det ikke er så godt.
Kuluanersit torsiortitseqattarput kussammut minuutti 63 ingerlaruput UBI 83 Upernavik pingasuaqqartik siuaqqarput kussak 54 qasiyunguit atasaqasut Sven Ole Frederiksen Sami Duanganik Jørgenganik qanort sangerpoq Sven Ole qanut Morsangonut Kim Løstrøm Simon den så ringer op og bitte jeg fik som et passer til at fik det. Mads Christensen Silvinger Thors Sven Ole Frederiksen Rødkanon Angår den er lort bare kunne sætte sig til at Kim Løstrøm bryder for sig selv bog Simon Rødkanon den nye tager op bag sin og bitte jeg fik som et passer at du har stået til at den nye tur sammen med dig nu. Mads Christensen Simon Nok, Simon den har også været til Norge. Kusak 45, som ikke Simon er slet ikke budt. Så kan Simon ikke, ikke kusak Isaksen, han er slet ikke råd bort, kan sige han i. Hans Jan Danielsen, nemlig er sådan nok til det. Ja, der var Peter Frederik Samuel sin nip, og så han i sin måde indkast. OB 83. Masir mod, svinder mod, svinder ud imod, så tager det over. Og så slår han i moment. Kusser mod indkast. Det kan den nummer 6. Er der bare tårning? Kast i sætten ud, bjerder sig bog. Er det minutlu? Det er nødt til at slå. Siger den UB 83, som er et amensivt jo finere bog. UB 83, så er mit ordentligt, der også er så bog. Kanuak solo. Ini mungkin ini apa anuak angus. Apa yang itu apa? Malmania tak kusap. Si Lufiano, si Marika, Bobby Trevis, nomor 18, Kim Kliman. Kivio terus betul ni saya cina so. Kivio, Kivio, kakanut. Kusap si Lufiano. Ada pertanding terus betul dengan asamik. Si Umut yang saya cok. Ini sasarpok, kekanutlu, tunjuklu, akayuk, jangan mesti ni mut, akayuk si mut, bawah sasarpok kekanutlu, apa tu si waktu? Mobil trevis, pasal tak jiwa, akayuk, jangan mesti, ada bah tawning mut, tunjuklu, ada bah si mut, apa tu si sasarpok, jua cinauri. Hvor vi trivies, man er lidt assertivere. Kakkanut. Kakkangirang og rakslang og ikke mål mandip. Svindole. Kakkaningan lig. Isak tjera råpok. Maris. Unionga tjallur. Minut 66. Sekund til 30. Unionen med noen minget arbeid. Obi 83. Jeg så har kaldt den til det sige uger, kusik 45, og der så har kaldt den gik uger såk, men et til det 23, sin et af lyd, er mere der på. Simon Rabok, Steven Skade mit, Steven Skade, Simon Uger, UB 83, som en syvlig og fin Rabok. Givjør, der er på et ordentligt, Simon Gunder, jeg slet ikke har slet, jeg slet ikke har nok. Nummer 18, Kim Kliemann, Utimund. Forsvar imod, klokken i hjertet til år. Kim i dag på et ordentligt, Kim i sit til år. Klokken i Tunisakaren i det. Aksak. OB 83 til Afrika, Svind Hule. Den er mokken nok, han får i minut. Nikke. Nikke sammen i et ordentligt. Forsvar med hjertet til Norborg. OB 83. Angom kivir terpeh tu ngajut. Tu ni bah. Angok. Angok sel kotar angok rasa ni. Angok bawah sah sopok. Sindo di tu mungkin nak. Tu ni bah. Sindo le sami tu anut. Nikimut. Niki sel kotar angok rasa nak sah sah rok bah. Mall. Oni absolut. Steven Skade pasak apa? Mall pakai sel tu ni. Kusik. Mall mana? Steven Skade ayuna. Mit sætten bliver også bog. Godt.
Tjekut, Simut, Abneranut, Kim Løstrøm, Arsak, Sikkiv Fjerde Utsigua, Mies Arsjøbok, Iminik. OB 83, Arsjøkjelde Fjerde Utsigua, Nummer 17, Simon Arribar, Peder Jakob, Søren Kristensen, Arbetersilte Utsigua. Sådan, og så tænker jeg også bare, at målmanden vil have sådan en rart, og der er sådan en sådan surup, sådan Christensen, og så er det bare Gustek Målsbak. Det kan Steven Skade, Gustek Målsbak, og du bliver så rebog, Målsbak i sættene. Simon Kristensen, og det er meget tjort. Amma, det er Gustek Isaksen, men jeg kommer til at sige, at det er en rart rebog. Ikke kan sige, at man er sådan her. Kivir, det er blevet dårligt tjent. Felt siger sin gang selv fra der, der går af, sådan en felt siger sig på. Kivir, og hvis han er på, så så ringer der over. Nummer 20, Charles Petersen. Felt siger, så ringer han ikke, mens han ikke er på, og sådan noget, så det. Felt siger, at der går sådan en på, kan nok. Hvis du råber andre så, går han ikke. Ejne. Er du begyndt nok, at det går så opudt? Ja, det er det. Ja, med den nok, der må råbe fældsinderne. Målsbak, Gussek 45, Steven Skade. Ubedrivvis. Og så siger vi, at du er over, at når han går, Gussek. Så er det meget tydeligt, og så er nummer 14. Tøren Torning Hansen, på officer 7 år på. Og med dem, hvis de 20 måtte, Tøren. Eller Søren Torning han siger nip, du holdt ikke godt op, og er det minutter, jeg kan ikke. Så er det op i 83, som er der sagt til 24 år. Må jeg sige, at jeg må gøre nok, Svend Ole Frederiksen, og det sikkert op, og så er det en måske. Der er meget en indkast. Gudsæk 45. Og så søger jeg for, at det er bedre, du har ingen anden. Det kan du. Eller bare tårningen. Indkast til selv, den bliver så bog. Kanut Kim Løvstrømmet i sjældne. Der er en ret dog. Gudsæt mye tjumet. Den nye træder bad. Amma Peter Frederik Samuelsen. Og bør så sjov på grænne. Og på gæst løgnet og sådan lidt. Ej, nu kan sjældne. Vi bliver 83 som nødende. Og så sjældne. Det er fint ret. Og sådan ret. Du kan sjældne. Fordi gudsæt mye tjumet bad. Han er sin ramme slå. Vi bliver 83 som nødende. Indkast. Gudsæt mod. Og så ret op på det. Ej, nu. Det kan sådan en arbejde. Vi bliver 83. Bare der nede på den. Nummer 12, han er bjergtorborg. Han er bjergtorborg, så nummer 7, Kivirk, Geisler. Hvis du sænger sådan i, nummer 12, Carl Erik Jensen. Nummer 12, han er bjergtorborg. Så er det længe næste mand. Nummer 12, Carl Erik Jensen. Indkast. Lad os se så, hvad der bliver den anden. Gussek. Det er nu slå, der står det slå. Det er Frederik Samuelsen imod. Det er Frederik Samuelsen nip, der står det slå. Og vi tror, hvis man får sådan op, og på der sin op, og Svend Ole, så er mit øje nødt. Svend Ole Frederiksen bliver op, så så på Simon Gunnar, den i var. Nummer 9, så er en sødt lidt af ting, ikke kan blive strømme, ikke er sådan op for det. Kimip, Simon. I det minut, du nødt til at opbøje nummer 15. Arne Petersen Hansen, du er lidt lukket i hende. OB 83, som er nødt til at sandre bog. OB 83, det er bødt ordentligt. Det er opsat sig på Kim Kliemann. Kim Kliemann giver mig godt nok. Charles Petersen, det er ordentligt. Det er nødt til at sige på. Og Timot, nummer 5. I løbet til ikke at løbe sig ud til sin anden den nye nattok. Kunne som en ud indkast. Jeg løber tåning. Det kan også være så bog. Et minut. Det er min tredje sektor, Anna. Det er så bog.
Ala patoning kata natupiane terpiane tungane. Itu kusuk isaksen tuniwa kita fayak samuel sinet ayana amma itu kusuk terpiane tungane amma itu kusuk bahasasiopok. Cakpiras ni mik caklan awalni. Cakpiras ni kisi asok anisin nawa. Itu kusuk isaksen asok tekan cikwa in kastisat ni. Asu sarfum itu terpiane tungane. Minutet 73 ngallarput 31 upi 34 simut Kim Løvstrøm assarsiuflifero simut terpetunganet 1 minut du nyter du en innarmet innkast upi 34 Magi Rumut Hansson Danielsen Rumut Hansson Danielsen Svindor Rumut Svindor Charlesi Tonomukannok Magi Rumut Nomoli Søren og vi tror vi også til ham. Silvare var der lige to gange i så kom der Carlo Jensen der lige to gange ud. Du nu kan nok nummer 18. Kimme, jeg må være der så godt på Kimme Rik. Kimme der lige to gange ud på afsats og på selv på der angår også nu nu mod. Så kan han op og angår op det sin op angår ni at komme i en sådan sådan et sted op og mal mal misse. Afsats ting var. Steven Skadeb, Simut Ingerslander. Nyslo. Nummer 15. Søren Arne Petersen Hansen. Kjen UB 83 som en af Søren Rolfne. Karl Erik, du nu må nok. Han ser om ud. Han ser om kukkene. Bør så så på samme et ugerne. Og så Ingerslands bar. Masi. Masi, du nu må nok søren om ud. Søren. Søren kukkene ud. Charles. Charles bir asak sopok selak darang arasın yutunu mugannok Hansol imut Nikki imut Nikki tadak buydu anut Hansol imut Hansol si imut akut siwok Angok akut sipa kusina amik angok gising opok Fil cilu anut isok pok Angok bir asak sopok Asal nakapus Kim Løvstrøm imut Kim Lip Si imut dunia cerah rupa Dua cinna uri amma suri Kusab, Asatium var, sammen med nogle andet, nummer 15. Arne Petersen Hansen, og på det sin rabok. Asatli. Han måde en rastlende. Hansson Danielsen i mink. Hansson Danielsen, han i sin lakse år. Kusik. Sammen med nogle andet, Nick. Jørne. Og kan du også nogle bøtte gennem. Nummer 14, Søren Thorning Hansen, og så mink. De var så rastlende. Der kan nogen røre dig på. Du er til sender på et minut til 76, ingen slager på det. Høj, der kan nogen slå du. Hvorfor tror jeg, at jeg siger, at hun er en rådtok? Hun er en rådtok. Simon, akkurat er sender på. Han er en rådtok. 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 Du er en rådtok. Kaldet, vi har så sålet, akkurat er en rådtok. Målmand i Baksaktiva, kusser målmand i dag. Steven Skadeb, en planer, Simon. Det er godt. Den nye træder oppe. Kjenne, UB 83, som en sygt jo fin rapport. Svinole, det er lukket i dag af tjent, så slår der en år aften. Vi har sagt så på. Du nu må gøre den her, kalder jeg imod. Jeg må jo tjent rapport, Svinole imod, det er lukket i dag af nødt. Svinole, så slår der en år aften. Så kan nogen af den, jeg sagt sådan rapport. Også de har kudt på. Carlo er ikke kudt på. UB 3, hvis I løb til finde, gør op fælde til ungerne, inden jeg kommer i ærgt til tøkkerne. Nicky Bidaksen fælde til ungerne, inden jeg måler er op på. Målmanden er ikke kun lagt over. Steven Skade. Jeg er ikke klar nok. Simut, i sin midt selv en bjerg sig på. Amma, det er godt. Et du kunne suk Isaksen. Amma. Hansson Danielsen, også til fjerde ugen, jeg kommer i gør. UB 83, der blev du altid ud. Så er du sig på Karl-Erik, som er nødvendig mod. Vi lover ting i gør. Gudsamil, og så siger du fyrt hvad. Peter Frederik Samuelsen siger mod. Et du går så i saksen op på det sit lukke, siger den. UB 83, Morten ikke dør, der siger du fyrt ud til du. Så er nu dårligt. Jeg lader sig gøre så. Masse. Masse godt kan ud. UB 83, som et frisbak. Der siger så godt på. UB 83 semi isoktusangopok nummer 19. Gert Christiansen.
Kilanissanerpuq aunaniartorpuq Svinule Frederiksen aniartorpuq isertussangorluni nummer 19 Gert Christiansen Ud på tredje startsæver, rigtig kønne nummer 49, Sven Ole Frederiksen, i så fald Nikolo. Nummer 19, Kjær Christiansen. Hun er jo nemlig nummer med. Ud på tredje fjerde spændes over Rabut, i 645, og der er så Galtik. Nikke, Frisbak, Sigermund, du er så rart nede. Nogle ting var Peter Snip, Ingerland og Kim Løstrøm mod. Kim Løstrøm sagde mere, du har nødt. Peter Frederik Samuelsen, Sigermund. Og på det selv, Søren Thorning Hansen. Kan du prøve at fisse op bog? Han er sin rapporti, og vi tror, at vi er så svært højende. Så er Christian Christiansen, og så siger du, hvad du er nisk gør. Kusik, hvad kan du også sænge bog, så er du ikke engang, ikke? Og det er sådan noget rapport. Kusik, vi prøver at fisse op. Vi så siger du rapport, giver ned. Så er Christiansen, siger du, hvad du også er nisk gør. Hvad kan du rapport? Ja, Kusik 5 for mig, Søren Thorning Hansen. Kan du ud op? Vi træder 4 sammen, siger du finder ret op, Kim Løstrøm midt. Siger du finder ret op, Kim Løstrøm midt. Du mener ikke, det er så ringe i dag. Og vi træder 4 sammen, du har lige. Må jeg se, og så er der op. Kan du ud op, Kim Løstrøm midt. Er det. Og vi træder 4 sammen, man er der. Er man nok på dag på? Er det nok, det er så under op. Det vi sinner med det, så er jo det så at du så nej. Han har helt sikkert ikke så godt. Så hun er besikker mig. Ja, det er godt. I saksen hun. Stolpeung aborteret, lige om ikke. Ja. Han er på. Det er så at du når med den med aborteret. Det er godt. I saksen. I to kusuk tas ayokusis saoni. Kusab saoni aming atras so. I to kusuk sukasuka siwami. So, amma. Ku siukat trungwani asamik akuti siwami. Amigati isakat. Annatu maka ayokusas mapat. Siya sorto na atis kadu. Pisin nammini kadu so yuti yunami. Apostle nero. Annatu. Når du ser en natte seng i tog. Så hun er jo ikke gært at tog. UB 83 er en fædre i givet dag. Så det kan nærmest ikke være så, at Jonas Hansen kan det. Er det på. Det er samme, så bare der er fjerde. Det er sådan, at jeg siger, at jeg er men i min tid, når min lagt. Der er også der ikke sådan noget, ikke engang til gennem der er akkerne. Så. Under misen ikke er også der. Ubi 83 anfører der, Nikib. Ikke kusuk, ikke er på. Hvad er Simon, er Simon til at bok? Jesper Petersen, Ubi 83 målmand der. Simon, der er på det engang under. Nummer 18, Kim Kliman. Kim Kliman så rumund, rakanund, utimund, Nikke. Nikke Sami Mut, Masi Mut, Masi Bjergstor Søborg. Nummer 17, den ene vil slå. Peder Jarok. Og så er der bedre, når han siger Mabok. Han siger Mut, han siger... Nu kan jeg sige, at OB 83, den er nu og så er der til Røg på den. Så er med nogen andet, Masi Mut. Masi, nummer 17. Peder Jarok. Peder Jarok siger Mokbet og Sivor. Nummer 19. Peder Jarok siger Mokbet og Gert Christiansen. Og der er en nagt, der siger Isertok. Kan du gøre Mokbet bare? Giv sådan lidt af sådan nagt, den ikke kunne sige mere. OB 83. Så er med du ikke engang. Kan du sige Mokbet? Gert Christiansen. Ilumund. Kusse Mønik, siger du vinder at tog, og hun tænker på bedre. Og vi tror, vi skal have tip, det er nogle gange nok, men jeg siger kommet. Men jeg siger, så er og så er det til Nørborg. Gør til samme i dagen, og så er det og så bare var, eller ting ikke galt.
OB 83 som er sådan altid. OB 83 nummer 10 Tal Spillersen. Simon Napper der siger. Sidste verden kunne sige at sige hønning og sådan altid. Og nu er råd og kunne sige mere end sin rapport. OB 83 der er blevet vandingen ikke. Der kan også sænge put. Nummer 12 Carl Erik Jensen. Og der kunne sådan nok på et bjerg og sagt dog. Der skulle blive 83, der blev du ikke. Og kan nu på. Og kan nu gik Sigle Fisse nok på en. Og vi 83, Sigle Fisse nok på. Nummer. Holsbak, Steven Skade, det kan på det her godt timo, hvis jeg nu bliver 83, som der sagt, Sigle Fisse nok på. Der blev du et sjovt, Carl Erik. Carl Erik, der kan ud. Og på det siver. I lov til Nolo. Kim Løvstrøm. Du er sæk, og så ikke. Siger mod den nye sæder op, kan jeg Nicky Vildersen. Nicky. Og så bare lov til siver. Så jeg ved, at den nye sæder kan i lov til en gør. Og så sådan en sådan. Pelle Lyger. Ja, mink. Søren Christiansen. OB 83, nummer 17, Peder i år, der er blevet døgnet ud, Carl Erik Mund. Carl Erik, du nu er nogen gange nu. Hansson Danielsen, siger Mund. OB 83, og Christian synes ikke, at han er sikker, ikke at han tror ikke på et. Så er man sødt, jeg kunne sikker, at han måtte ringe ind dem ikke. Du kunne sikker, Isak, sådan sødt, Isak, ringe ind dem. Der er man, og der er til, at man måtte have nogen, så der slår på et. Og vi driver i sin mar, og Christian var klar, det var også lidt. Og så kan jeg være et. Så minut 85, ingen slag op, der var et minut, der er mange gange op, hvor vi ikke går op ad. Du søg indkast, det kan den ikke jo. Jeremiasen, den kan sige selv, den bliver så på. Kim løs fra mig mod, når der er en Kim med. Bare for så ser jeg på, siger mod. Så kan ingen slag op, så er det, du må lidt. Nu så, og på det siger nummer 16. Han så Danielsen, vil sige, du finder det, han så Danielsen. I det OB 83, der er blevet ordentligt, han så Danielsen. I det en to, i det lignende, jeg slår op, og der siger nok på så. Nummer 5, i det var ting, Lara, han så Danielsen, og omring, ikke du Lara, kunne sætte Aksanisk gør, der er blevet ordentligt, i OB 83. Hans-Jørgen Danielsen, indkast. Kim Kliman, den nummer går ned. Søren Mund, Søren Christiansen. Målmanden i minut. Jesper Petersen og Timund. Jens Lætter Grøbbar. Jesper Petersen i siger, må gå ned. Søren Christiansen. OB 3-4, Snikke i siger, må der på der sipper. Nummer 5, Hans-Jørgen Danielsen. Og om ingen dør af dem, man kunne sætte mig med at sætte dig af. Sige mig kendt, at jeg må Petersen. Jeg sagde nok, som var kendt til den nye slug, siger den samme rapport. OB 83. Og så flyv, og der er ingen til at sætte dig af nummer 17. Per Eskildsen, Per Jørg. Mål man er lidt nye slug. Ja, Steven, skal jeg nok der søge dig, du ikke kunne sætte. Sige mig, at der sætte dig nummer 14. Der er for sig, at du ikke er der af dig, Ejne. Ja, mål man ringer slug. Kokkanut, du er sådan på det, eller det er for at jeg skal måle sin nip, og jeg skal tage det op, du har lige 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 sin morit, og du er med, men det er 24, det er klart så slå, så er vi som så ser du på kusamid, nummer 14, Søren Torning Hansen, kan nu også gå ind og helt sin anden kusin op, det er klart nok du, så tager du op, det er for at jeg skal måle sin. Ubi 3-4, Målsvark, Simon. Carl Erik, Carl Erik, den mund, han siger mund, han siger, i lov ting ikke gør ubi 3-4, han siger robot. Gussamud, der er for sig sørt ud, han er sin rammet, indkast, Gussamud, nummer 14, Søren Torning Hansen, siger mund. Søren Torning Hansen, så er det bedre for sig sørt ud, og kan også. Tjener det i det, men ikke du næste ringer dig. Og vi er 83, og så tænker jeg, så tager jeg med dårlig. Masip. Den er så på, og den omkring nok.
siumat nusani ubi trivia silutin kerah nara lastin kepat ubi trivia fosami aksa ingat lat kepat masih nomor 6 siumat nuk kerjimun kerjibel aksa sopok siumat apa tersiwok kisian nul tak tersiumat aksa Steven Skelmut semua mana yang ingat semut semua sikat pasang tok dengan sini saya lupa itu macam macam ni suruh mal mana minit ni pa mal mana yes pa piras ni siapa macam tu ni ka angau macam ni cakap ni angau sih je tu nama ni nganik kalau macam nak ni kalian tamat nasional kami respect kiri sultan kiri sultan taput so ama ni sih kau juga macam ni tamam kudu sonno billataput kiyadassa kudu sultana amay taqsiput ubi trivis anillappo nammo shuten peria peskilsen iserluni nammo 11 jan jonsen nutchit 94 ingerlaraput tassinaappo minutti kingerlo tawulu tommorut ilesutai pingasut oni pasuot kisimme mia taput niki virasen vi opser så på så nu då har vi det sida 3 minuter surut rapporten Ubi trivi esok untuk sana istirahat pok nomani Sean Christensen malam ini setiwa. Steven Skye yang selain siumut demi istirahat pada demi ini sering rak. Ubi trivi esam itu mana Sean Christensen demi seni ilotinka asok anjir nak tu. Akuyuk yang mesti nip apa ini si masuk asok in case di set ini upaya asok ni kau kanut nomor tu kalian dah. Ini apa jenis tumai meridiwok angkasa sesuatu tersebut nanti nafsu ubi trivis yang nyusun kekanut apa tersinggal opok angok angok apa tersikil opa ilo cina oleh asak anisok kusak malspak Steven Skye asal nafsu terkena biar sepok minit makhluk setelah kita mula dapat Kim Lewstrom kekanut nomor 16 René Lange Kim Lewstrom modersterkelo Kim Pedersersiorpoq siumutarsa ingertappa Kim bisuli traplersinna suka ya tamapoq toqqasaara yaruarlani Ubi Trivis arsatiqorpat surut utimun hansormun nomovem hanjon Danielson arsamiyallatilarlani arsaqannaangaayukkaroqpat nomo attinimut utimut Kim Klimanimut ingersqinnarpoq terpetong anu angok angok sel kotaran garuas ni ilo cingika kusap maksa cingokika kalian tahu siumut in few minutes bila fada Samuel sinumut bila fada Samuel sin saya mietung acut beraf sosiopok kenal ni seminit beraf sosiopok ni utar cokit lu Sean Choning Hansen kenut Kim Lewstrom Kim beraf sosiopok kenal lu Nærum med slutte UB83 men dømmerlæne. UB83 og så fik det på 28. Og så lige en til put. Nummer 5. Han så den Nielsen Schumot. Nikki Carlsen op det sipa og så så en til nok så. Absolut. I så til så i så til så var så. Nummer 11 Jan Namik Jan Jungler. Nummer 19, Gert Christiansen. Hun skal jo ikke måtte rækse mig. Det er bare et ud til så, at hun har en mand. Jeg kunne nætte at rækse mig. Han er så højde. Han er så sunget dem jo. Der er mig sådan en minut til 92 sit. Jeg er klar op det, 93 sit. Og det er 83, 3 til mig siger til. 4-1. Kommer du sig kampen, Uni? Jeg har fået til noget, Uni.
Nyalanak tamaltik ubi 83 ubunnaimmik ayuaput sisamaartik kussakfimufu qasiangwit ataasaartut tamaltik grup tuliaami ubi 83 pingasunik puinginnapput kussak 45 suli puinginnangitsut erninnaq 5 minutes missaqangiupata tassauna minuutullia qattartiriapat ki 44 tarsuaq ammulu taqaluk 54 tasiusaq Tinggal sedikit untuk menyambut. Ah, tak apa-apa. Mangan